vil jeg begynde at blive sådan lidt, nu tror jeg gerne, jeg vil op af vandet. Ja. Søren han tester kulderesistens i tørdragt her i Nordøstgrønland. Vi gør det umiddelbart, inden vi skal foretage vores længste kryds. Og Søren har ligget i vandet i 7 minutter. Søren, hvad siger du? Hvad er status? Ja, nu er det begyndt at blive rigtig koldt. Koldt på mine arme og altså også sådan okay på mine fingre, men koldt, og det er koldt inde på min krop. Nu kan jeg godt mærke vandet. Føler du dig presset? Nej, jeg er ikke presset endnu, men nu ved jeg godt, at nu er jeg på vej nedad på kurven. Ja, 7,5 minut. Vi har sat en line i Søren, så vi kan trække ham op, når han er ved at være kold. Der står Simon med her. Og løbende giver Søren status om, hvordan han har det, fingre, og vi tester ham med trætabellen. Vi tænker, at det må ikke være for tungt for ham. Skal jeg tage trætabellen igen? 8 minutter. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Ja. Den Ja, så er ude, han skal en ny. Vi skal have 23 tabellen. 23! Søren, du har været vandet i 8,5 minut. Ja, tak. Og Søren føler jo åbenbart en trang til at bevæge sig, selvom han udmærket godt klar over, at det ikke er det mest hensigtsmæssige at gøre. Når man ligger nedsænket i rigtig koldt vand, så skal man egentlig bevæge sig så lidt som overhovedet muligt. Søren, 9 minutter. Ja. Hvordan har du det? Nu har jeg det ikke så godt. Nu vil jeg begynde at blive bange derude. Ja. Nu tænker jeg lidt sådan forbi mig selv. Ja. Er det nu, vi skal hive dig ind? Nej. Jeg har ikke mere batteri, så vi må give en melding om, hvordan det er endt det hele senere.